Hey man! Hvad er det bedste, der har været ved GAF indtil videre? Det vil jeg nok sige, det er lovsangen. Og udover lovsangen? Så er det fællesskabet. Hvad er det bedste, der har været på GAF? Det bedste ved GAF er Jesus! Hvad er det bedste ved GAF været? Det bedste ved GAF, det tror jeg har været lovsang. Det bedste har været at være sammen med Gud. Det har været underholdning og lovsang og møderne. Møderne har været det bedste. Møderne. Det har været lovsang. Lovsangen og prædiken og disse dejlige græsstrå. Jeg vil sige, det er super fin kvalitet. Man kan bare rive det af. Og det er super græs på GAF. Det smager bare så godt. Hey, hvad er det bedste, der har været ved GAF indtil videre? At jeg er blevet helbredt for mit knæ. Er det rigtigt? Ja. Hey, fedt mand. Gud. Ja. Godt. Det er klart møderne, helt klart møderne. Det er møderne, de er under alle, de er så coole. Møderne helt klart. Møderne. Møderne og vennerne. At trægulvet ind i hyggetæltet, det er bare lækker kvalitet. Det bedste ved GAF, det er møderne og lovsangen. Møderne og lovsangen. Det er Gud. Det er Gud, venner, fællesskab. Det er selvfølgelig møderne og lovsangen. Vennerne. At være sammen med Gud og vennerne. Fællesskabet. Og underholdning. Ja, sådan. Det bedste ved GAF på fodbold. Alle de smukke fødder. Det har været sol og sommer og fantastiske ledere. Og for vand. Og for vand? Ja. Det elsker du bare. Ja. Der har det nok været at komme i poolen og æde. Det har været deres kaffe. Den har simpelthen været så god. Slush ice. Aftensmaden der. Mad. Det bedste. Men det hele er godt.